Som bekendt, så har kært barn mange navne. Det gælder også, når vi skal forsøge at bestemme karakteren af det samfund, vi lever i nu. Jeg har valgt at kalde vores tids samfund for præstationssamfundet. Det gør jeg naturligvis, fordi jeg finder den beskrivelse mest rammende og dækkende. Præstationssamfundet beskriver en tid, hvor vi som individer er defineret af vores præstationer. Vi skal evigt og evindeligt præstere på alle af livets områder. Det drejer sig om vores uddannelse, i forhold til vores familie, og i særdeleshed i forhold til vores arbejde. Og vi skal ikke præstere på hvilken som helst måde. Der er nogle særlige sociale regler og normer, som vi forventes at tage til os, når det drejer sig om vores præstationer. Det vil sige, at vi alle sammen skal være, og vi kender til de her såkaldte plusord, omstillingsparate, forandringsvillige, fleksible, mobile, og det sidste nye skud på stammen, robuste. Problemet med præstationssamfundets forventninger til os som individer er, at de er umådeligt svære at eksekvere. Og hvad værre er, de synes at sætte sig i både krop og sjæl, når de nu engang ikke lykkes for os. Det vil sige, at der er en række skyggesider forbundet med præstationssamfundet, som jeg mener, man kan aflæse i den store udbredelse af stress, angst og depression, som vi ser i tiden. Det er præcis de forhold og den relation mellem præstationssamfund og den psykiske side, som jeg skal fortælle mere om for jer på det her foredrag. Det glæder jeg mig rigtig meget til.